og velkommen til kampagnestudiet her ved Papyrus. Hej. Vi sender jo Crazy november i den her måned, hvor vi har fokus på en masse nye fede produkter. Vi har nogle skarpe priser, og vi har noget konkurrence. Og jeg lover jer, vi kommer helt ud til kanten af papiret. Vi taler faktisk board, vi taler vision, vi taler kartonens fremtid. Lige præcis. Og i dag har vi jo Allan med, og Allan er jo vores kartonekspert. Jamen altså ja, board er jo ikke bare board. Der er jo simpelthen så mange forskellige typer board, men i dag vil vi lige introducere jer for vores nye lille familiemedlem i Algro-familien. Algro Volume. De velkendte Algro Design og Algro Duo er homogenkartoner, men det her er en hybridkarton, bygget op af SBS homogenfiber i top og i bund. Og midterlaget, det er BCTMP, som er det faldsæskekarton er lavet af. Faldsæskekarton er høj kvalitet. Og det giver nogle enorme styrkeegenskaber, det her i forhold til bulk og stivhed, men også trykbarheden, fordi SBS-fiberne bevirker, at overfladen ligner næsten bestrøget papir. Vi siger tak, Allan. Det var lige en hurtig teaser på næste uges kampagneprodukter. Det var det. Hvis I vil høre hele foredraget, som Allan lige har fortalt, så må I bare gerne ringe til ham. Han vil glæde sig til at tage telefonen. Det vil jeg i hvert fald. Og vi har nogle super skarpe kampagnepriser på Algro-familien i næste uge. Lige præcis. Vi ses. Det gør vi. Og lige inden vi slutter helt af, Allan, så kører vi også en konkurrence her i november måned, hvor man faktisk kan vinde en gavekurv på 2.000 kroner. Og for at være med i den konkurrence, så skal man like den her video på LinkedIn. Yes. Og man kan skrive nogle mega fede vibes til os, så det giver noget god energi på kontoret. Det vil være vil dejligt. vi rigtig gerne have. Det vil vi godt have. Yes. Så vi ses i næste uge. Vi ses. Tak for i dag. Hej.